Løvene jagede denne stakkars giraffen, men klarede ikke at fange hende. Hun løb i maksimal hastighed, velvidende om, at det ville være enden, hvis hun blev fanget. En løve forsøgte at konfrontere hende fra fronten, prøvede at fange hende, men det ser ud til, at den lærte en svært brutal lektie. Hvis den ikke lader hende være i fred, kan giraffen slippe løs sine kraftige spark. Næshorn bør tænke sig nøje om, før de roder med en bestemt giraf, da de kan stå over for alvorlige konsekvenser, hvis de fortsætter at provocere hende. Ved sidste øjeblik var alligatoren nær at fange vildsvinet. I samme indsjø mislyktes den samme alligatoren, der retter med at fange sit andre bytte. Sæt dig i skoene til denne sultne alligatoren, som forestiller dig at fange bytte for et måltid. Men desværre er det en skildpadde. Hvad ville du gjort? Ville du forsøge at konsumere den for enhver pris, eller ville du miste håbet og lede efter et alternativt bytte? Dette er en Cyborg Guard for en situation, man ikke ønsker for sin værste fjende. Den vilde bøffen er i en vanskelig situation, med bare 2 valg: at møde løvene på land, eller at gå ned i vandet inficeret med krokodiller. Til trods for flere forsøg på at undslippe, mislykkes den til slut i at overleve og bliver et bytte for de sultne løvene. Den sultne tigeren, som ikke klarede at finde bytte på bakken, bestemte sig for at jagte fra toppen af træet, men det ser ud til, at den valgte fejl modstander. Disse små løveungene har valgt, alle kan provocere den sinte elefanten. Ro dig ned, elefant, for når disse løveungene vokser op, bliver du den eneste taberen i dette spillet. Når du roder med høna, husk, at det er en hane. Denne hunden rodede med bine, men mødte konsekvenserne. Det virker som elefanten keder se, så den bestemte sig for ligge en rote med den vilde bøffen. Jeg har lagt mærke til, at haner engagerer sig i konfrontationer med større og stærkere dyr uden frygt. Jeg har ikke fundet en forklaring på denne adfærden. Har du nogen indsigter? Del dem i kommentarfeltet. Den modige katten, der beskytter huset mod den sultne ræven. Saven udfordrede flokkens regler og fik en reprimande fra hunden, ansvarlig for flokkens sikkerhed. Imidlertid virker det, som om saven ikke er imponeret over hundens ord. Vil du opleve at være offer for en sulten alligator? Her har du det. Næshornet blev enige om at dele måltidet sit med den første vildsvinet, men det ser ud til at være fjendtlighed med det andre vildsvinet. Gåsa lærte en svært brutal lektie i dag. Det er en ekstremt sjælden og udfordrende video at genskabe, med en honninggrævling, som jager en forskrækket leopard.
Det er forvirrende, hvorfor leoparder har blivet så feje i det øjeblikket flodhesten flyttede sig. Leopardet flygtet. Imidlertid kom det tilbage om natten og klart at fange sit bytte. Det kan være lite, men det tjener for målet til morgenen. Flodhesten står ansigt til ansigt med Neshonet. Det er et møde mellem kæmper. Abonner på kanalen for at modtage alle nye opdateringer.